at sige, at der var jo ikke noget at komme efter. Altså, vi blot lige sådan, bare til forsamlingsorientering sige, at vi havde også en rød regering i 90'erne, der mener jeg, at jeg mindes i hvert fald ikke, at vi fik nogle hjælpepakker fra EU. Det var bare til forsamlingsorientering, lige ville bemærke, understrege det. Tak for den understregning. Så kommer der et spørgsmål fra salen uden Eidenborg. Vi tager lige salen med. Jeg vil bare spørge, det er det, man gør i et samarbejde, man diskuterer, hvad der er rigtigt og forkert, hvordan man gør det. Hvad er så hvad skal man så gøre? Hvad er så fordelen ved at stemme sig ud af EU?